McDonald's har smidt 1 million virtuelle coins i hele landet. Fang dem ved at scanne koderne fra vores reklamer, på tv, på gaden, i radioen og på nettet. Og når du har samlet nok coins, så brug dem på CoinOffers. Hent den nye CoinOffers-app og vær klar til at optage lyden af en coin. Scan nu! Der var en coin. Find flere derude. God jagt!